Det her det er en introduktion til, hvordan man kører en hybrid. Først og fremmest, en hybrid er en benzinbil med automatgear. Det betyder, når man skal køre automatgear, så venstre fod må man ikke bruge på noget som helst tidspunkt. Hvis man har lidt svært ved det, så en god ting det er lige at parkere den herude i siden. Så er vi klar til at køre. Venstre ben er parkeret herover. Den skal vi jo ikke bruge. Højre ben, den tager vi foden på bremsen, som det allerførste, når vi sætter os ind i bilen. Så sætter vi nøglen i tændingslåsen, og vi drejer på tændingslåsen indtil der står ready, som kan ses der. Når der står ready, så er bilen klar. Så flytter vi gearvælgeren fra P af, og så ned i D. Og her er det ikke nødvendigt, at man venter på, at bilen starter, fordi at bilen starter og slukker efter, hvad der er nødvendigt for den. Skal man bakke, så kører man selvfølgelig op i R. Så kører vi den anden vej. Og det hele kan man følge med i heroppe. Og så til allersidst, aldrig nogensinde forlade bilen, medmindre den står i P som parkering. Tankdæksel åbnes her.